Velkommen til Kunstkalenderen. Er det nok at være flittig? Er det nok at være talentfuld? Eller skal man være lidt af hvert? For der er jo ingen tvivl om, at Hammershøi var både talentfuld og flittig. Men er det nok? Eller skal man have hjælp? Skal vi have hjælp? Skulle han have hjælp? I dag kigger vi på den kreds af personer, der hjalp Hammershøi med at få det hele til at folde sig ud. Hammershøi blev hjulpet til verden af sine forældre, Frederikke og Christian. Frederikke er ligesom et meget, meget markant omdrejningspunkt for familien, og Christian hører man ikke så meget om. Han er grosserer, købmand, og på et tidspunkt går det ikke så godt for forretningen, så det er morens, altså Frederikkes, penge, man ligesom kommer igennem med. Familien spiller jo selvfølgelig en stor rolle. Otto, hans storebror, dør desværre relativt ung, men man kan fornemme via brevveksling, at de har haft et rigtig godt forhold til hinanden. Anna bliver jo hans foretrukne model på linje med moren, indtil at Ida dukker op. Og Svend er lillebroren, som jo i den grad også har en meget, meget væsentlig rolle. Og så er der selvfølgelig Ida. Der er ingen tvivl om, at de to har indgået et makkerskab, og er i den grad begge to medvirkende til, at det hele får muligheden for at folde sig ud. Det kan godt være, at Ida har været model for Hammershøi, men Ida har formodentlig også skulle stå model til Hammershøi. En væsentlig hjælper er Alfred Bramsen. Uddannet tandlæge, og han arbejder også meget med ernæring, på en lidt anderledes måde, end man måske vil gå til det på i dag. Og så var han kunstsamler. Han så det særlige i Hammershøi. Da Hammershøi i 1916 døde, der havde herr Bramsen en femtedel af den samlede produktion. Over 70 værker af Hammershøi. Så i forbindelse med en forespørgsel i England om en udstilling af Hammershøis værker, så skriver Hammershøi hjem: Borik er så elskværdig at interessere sig for en udstilling af mine eller deres billeder. Den ene har lavet dem, den anden ejede dem. Så må man også sige, at Carl Madsen er en væsentlig hjælper. Carl Madsen, han er uddannet kunstmaler, bliver senere kunstkritiker, direktør for Statens Museum for Kunst og senere hen også for Skagens Kunstmuseer. Og han følger den gode Hammershøi, ja han gør, og som kritiker giver han både ris, men også ros, og man fornemmer sådan en meget anerkendende og væsentlig sparring mellem de to. Og her ved bordet, der sidder Borik, hans gode engelske ven, som sørger for, at hans kunst folder sig ud i England og får sådan en international klang. Så på spørgsmålet om, hvem hjalp Hammershøi, så var der altså en del omkring ham med forskellige opgaver. Dels som model, dels som agent, dels som sparringspartner. Og som man siger, en kunstner, der også hjalp ham på vej, er Whistler, den amerikansk-engelske maler, som jo i den grad har inspireret Hammershøi. Der er jo aldrig ingen, der vil hjælpe. Der er altid nogen.